vise hensyn, der ikke kan vise hensyn, kære YouTube-seere og kære mennesker, så viser jeg heller ikke hensyn til min tilholdelse til min tidligere chauffør, Sabrina Ravn Sørensen, så hun får flere videoer, indtil I viser jeres hensyn til en adresse til mig i Esbjerg. Det skulle mærke det. Samarbejde med folk, for vi har fandme fået nok. Så nu kommer der flere videoer til dig, Sabrina Ravn Sørensen, indtil de viser hensyn til en adresse til mig i Esbjerg. Og der også, det er bare god råd. Så det sammen viser vi hensyn til hinanden, og det er ikke sådan noget med, at I skal køre solo og alt det der. Nu er nok. Vi protesterer på det her. I skal bare vise hensyn og samarbejde. Så laver jeg ikke flere af de her YouTube-videoer omkring dig, som mener om Sørensen. Så husk det. Og de skal heller ikke tvinge dig til at lave noget mad eller noget som helst på det her sted, der ikke bor her. De må erkende, de skal finde en adresse til mig i Esbjerg. Vi skal vise hensyn til hinanden, og min boble er i Esbjerg. Så skal jeg nok vise min hensyn til ikke at lave nogle videoer omkring dig, som mener om Sørensen. De skal bare vise hensyn, både socialrådgiver og mæssigt af hele banden. Sammen viser vi bedst hensyn til hinanden. Så nu er det den første video, det er den første konsekvens, når de barndomsveninde beskylder uskyldige mennesker. Så på en Sørensen. Så kan vi nok. Nu kan I mærke, hvordan det er. Og jeg skal lære at give igen. Jeg skal ikke finde mig i noget. Så husk, abonner min YouTube-kanal alle sammen. Så skal vi finde den der adresse til mig i Esbjerg. I skal vi sende alle sammen ind i banden rundt. Hvis jeg vil bo i Esbjerg, så vil jeg bo i Esbjerg Kommune. Er det for fisen ind? Vi skal sende det hinanden. Så vi skal sende det i tilholdelse til Sabrina Ravn Sørensen. Så der ikke kommer mere kriminalitet fra min side af. Så det her er den første advarsel, det er den første video. Så vi sender både politimæssigt, sender til at jeg stadig bor i Esbjerg. Jeg skal have en adresse der. Jeg skal ikke være her på sådan et sted her. Så det her er den første video til dig, Sabrina Ravn Sørensen. Så prøv at se, hvad jeg bøvler med. Så det. Jeg giver ikke op. Bare roligt. Og det skal vi heller ikke. Selvom vi protesterer helt vildt. For vi har fået nok. Så hvis du ikke undgår flere af de her videoer med Sabrina Ravn Sørensen, så er det bedst, de samarbejder med mig. Og viser deres hensyn til en adresse i Esbjerg til mig. Esbjerg Kommune, enten i Bramming eller Esbjerg. Det er det, de har at vælge mellem. Så stopper jeg med at lave YouTube-videoer omkring dig. Så kan de mærke, hvordan det er at være irriteret. Alting er irriteret i den her tid. Nu stopper det. Åbn alting op. Så kan I mærke, hvordan det er at være irriteret. Så kan I lære at vise hensyn til, at folk har fået nok. Så med det ciao. Mærk hvordan det er. Hvis jeg bor stadigvæk i Esbjerg, så stopper jeg med at lave nogle videoer omkring dig, så på en Ravn Sørensen. Jeg skal nok vise min hensyn til min tilholdelse til dig. Hvis de viser hensyn til en adresse til mig, så mødes vi på mænden. Det må hvad? De bliver nødt til at vise hensyn. Nok er nok.